Vi har fået stillet en opgave i biologi, hvor vi skal forklare, hvordan proteinsyntesen den fungerer. Det er sådan, at proteinsyntesens resultat er en kæde af aminosyrer sat sammen af peptidbindinger. Kæden kan man se her. Der sker det, at en masse aminosyrekæder folder sig sammen og bliver til et protein. Inde i cellekernen finder vi DNA. DNA er koder for vores gener, altså vores arvemateriale. Når proteinsyntesen påbegyndes, kommer der et messenger-RNA for at kopiere DNA'et. Denne kopiering kaldes transkriptionen. Den mest væsentlige forskel på DNA og RNA er, at thymin er erstattet af uracil. Adenin sætter sig altså sammen med uracil i stedet. En anden måde, hvorpå de adskiller sig fra hinanden, er, at RNA indeholder ribose i stedet for deoxyribose. Messenger-RNA'et laver en triplet, som er en kæde af nuklider, der består af en kernebase, ribose og et fosfat. Når messenger-RNA'et modtager en kombination for at stoppe kopieringen, bevæger messenger-RNA'et sig ud af kernen gennem porerne ud i cytoplasmaet. Så sætter det sig på ribosomet og begynder at sende beskeder om, at transport-RNA'er skal finde de rigtige aminosyrer. Messenger-RNA'ets kombinationer af kernebaser matcher med tRNA'ets. tRNA'ets kernebasekombination er kode for en bestemt aminosyre. Således kan transport-RNA'et finde de rigtige aminosyrer. Det her er et billede af DNA-kode og en RNA-kode. På figuren ses, hvordan forskellige kombinationer af kernebaser giver forskellige aminosyrer. Nogle kombinationer koder også for start og stop. For eksempel at få aminosyren leucin, skal mRNA'et sende koden UUA eller UUG, og så får man leucin. Og på det her billede kan man se den genetiske kode, altså forkortelserne for aminosyrerne. Nu går vi tilbage og kigger på proteinsyntesen. Fordi vi kan se, at når tRNA'et her, det har fundet den rigtige aminosyre, så sætter den sig fast hernede på ribosomet, og bliver så her sat i en kæde sammen med de andre ribosomer, eller aminosyrer hedder det. Og de er så bundet af peptidbindinger. Og når så mRNA's kode koder for stop, så stopper tRNA'erne med at komme med aminosyrer. Og så har vi så aminosyrkæden, som nu frigøres som et nydannet protein ud til kroppen, således at ribosomen nu kan begynde på ny afkodning og lave endnu et proteinmolekyle. Her ser vi så et billede af exons og introns. Og introner, det er de dele af, her har vi DNA'et, og introner, det er de dele af DNA'et, som ikke kan bruges til proteinsyntesen, og de bliver så klippet væk ved, enzymer. Således at der kun er de her exoner tilbage, som er de dele, der koder for rækkefølgen af aminosyrer, så det er det, vi kan bruge til noget. Yes.